Hej, jeg hedder Pia, og jeg genopstiller til hovedbestyrelsen, fordi jeg slet ikke er færdig med at arbejde for, at endnu flere piger får gavn af at være pigespejdere. Mit mål med endnu en periode i hovedbestyrelsen er blandt andet, at vi får styrket de grupper, vi har i forvejen, men også at vi får åbnet en masse nye grupper, så piger i hele landet kan få mulighed for at komme til spejder. Jeg synes også, det er vigtigt, at vi er opmærksomme på, at det produkt, vi sælger, det vi kan, når vi udvikler pigerne, er så stærkt, at det skal vi blive endnu bedre til at tale om. Både i vores lokalsamfund, men også i samfundet generelt. Det synes jeg, vi når langt med, og det skal vi have endnu mere fokus på. Endelig har vi også de sidste par år nået langt i forhold til at sikre, at korpset fortsat vil have en bæredygtig og sund økonomi. Men det skal vi selvfølgelig også have fokus på i den kommende periode. Mit mål er at sikre, at pigespejdernes økonomi vil være stabil og sund nok til, at vi har et stærkt fundament for vores organisation, ikke bare de næste par år, men de næste 20 eller 30 år. Så jeg håber på jeres opbakning til endnu en periode i hovedbestyrelsen, og glæder mig til at se jer på delegeret møde.